Hej og velkommen til Clemens Hudpleje. Mange tak fordi du valgte at besøge vores hjemmeside. Vi har lavet en lille video, der viser dig, hvordan du finder rundt på siden og hvordan du bestiller tid i vores online tidsbestilling. Det første du gør er at klikke på behandlinger i menuen. Her kan du se en oversigt over de forskellige typer af behandlinger, vi tilbyder. Hvis du går ind på en af de typer, f.eks. manikyre, så får du en oversigt over, hvilke manikyrer vi tilbyder. Du kan se, hvor lang tid behandlingen tager, og du kan se, hvor meget den koster. Og det er sådan relativt nemt og lige til at finde ud af. Når du har fundet ud af, hvilken behandling du er interesseret i, så klikker du på Bestil tid. Det første, du skal gøre nu, det er at finde en dato for behandlingen. Og vi har som regel temmelig travlt, så det vil tit være sådan, så du lige skal et par uger ud i fremtiden. Men lad os sige, at det nu passer dig meget fint her fredag den 7. oktober. Så klikker du på datoen. Nu skal du til at vælge et tidspunkt. Og der er du selvfølgelig afhængig af, at behandleren har tid. I kalenderen herover kan du se, hvornår der er ledigt, og hvornår der er optaget. Så du skal selvfølgelig vælge en tid, der er ledig, og så skal du være sikker på, at der er tid nok til din behandling. Lad os sige, at det passer dig meget godt fra kl. 10 om morgenen. Så klikker du på ledig. Det første, du skal, det er at udfylde dine oplysninger. Det vil sige dit navn, dit telefonnummer, din adresse, din e-mail og et sms-påmindelsesmobilnummer. Der er det meget vigtigt, at du er omhyggelig, fordi vi sender dig en sms med en bekræftelse på din bestilling, og vi sender dig en påmindelse dagen før, så du ikke glemmer din tid hos os. Når du har udfyldt oplysningerne, så skal du til at finde din behandling. Ude i venstre side, der kan du se en oversigt over de forskellige typer af behandlinger. Voks, vipper, bryn osv. Du går ned og finder det, du er interesseret i, f.eks. en manikyre, og så vælger du den manikyre, der er noget for dig. Det kunne være en manikyre uden lak til 225 kroner, som tager 3 kvarter at lave. Hvis du har lyst til flere behandlinger, så kan du vælge dem. For eksempel en pedikyre uden lak, som også koster 225 kroner og også tager 45 minutter. Når du har valgt behandlinger, så går du ned i bunden. Du kan skrive en bemærkning her til os, hvis du vil det. Eller du kan trykke på næste. Når du trykker på næste, kommer du ind på et nyt skærmbillede, hvor du kan se, om du har bestilt det rigtige. Og lad os sige, at du er tilfreds med det, du har bestilt, så trykker du på næste. Det, der står her, det er, at din booking skal bekræftes, og det skal den, så vi lige er sikre på, at vi har en aftale. Så det, du gør, det er, at du går ind og åbner din mail, den mailadresse, du har skrevet. Når du har gjort det, så klikker du på et link i den mail, og så har vi en aftale. Og som sagt, vi sender dig en sms dagen før, så du ikke glemmer det. Og ja, der er ikke så meget andet at sige, end at du kan booke en tid nu, og når du har gjort det, jamen, så ses vi om ikke så længe. Hej igen.